Lune. Lune. Moon. Lunas. Lunas. C'est moi? Ja, jeg er på Au Moulin des Saveurs. Véronique. Véronique. Moi. Elle fait des chansons. Véronique, elle chante. Oui, chante et charmante. Og jeg drikker min kaffe. Og Je chante pas tout le temps. nødekaffe og fået en sandwich med på vejen. Og Miel. miel au safran. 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 Og den har jeg smagt. Den er god. Men se her, C'est moi. se her, hvad hun også kan lave. Je peux pas tirer la langue. Og jeg har fået sådan en nøddekage, og den var god. Så det her sted kan jeg anbefale på Google. Yes! Yes, Google.